Hej hej, velkommen til. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Godt nytår. Jeg står PT, og det har jeg faktisk glædet mig til hele dagen. Jeg skulle stå heroppe. Klokken er lige slagen 12, 1 minut over 12. Og det er nytårsaften. Godt nytår, som sagt. Om bagved mig skulle der gerne være en masse fyrværkeri, og jeg har plantet mig på taget af min garage for at få en bedre udsigt over hele byen. Det har jeg faktisk glædet mig lidt til. Så jeg synes, vi skal tage en nyde synet, hvis I er med på den. Godt nytår. Det er det her, jeg ikke bruger som om med raketter. Det er, at man skal hele tiden frem og tilbage. Jeg håber, I fik noget ud af det. Det er den bedste tid på hele året. Det er den tid, jeg glæder mig allermest til. Meget mere end jul, faktisk. Lad os tage den indenfor. Vi ses derinde. Så er roen ved at have lagt sig udenfor. Jeg vil gerne have lov at sige glædelig baghjul til dig og din familie. Håber du har haft en fornøjelig jul i familiens skød. Jeg vil også gerne have lov at sige tak, fordi du så med i år 2019. Nu bevæger vi os ind i 2020. Jeg håber, at du og din familie er kommet godt ind i det nye år. Og så vil jeg gerne sammen med dig have lov at se frem til flere fornøjelige og underholdende og enormt sære videoer her på min kanal. Som jeg selvfølgelig fortsætter med. Fordi jeg synes, det er rart at lave YouTube. Jeg synes, det er sjovt at lave YouTube. Jeg synes, YouTube er en dejlig kanal. Eller et dejligt sted, hvor vi kan have lov at udfolde os, som vi gerne vil. Kreativ, såvel som, ja, hvad siger man? Kreativ, såvel som opfindsom ting. Opfindsom og fornøjelig og underholdende ting, man kan foretage sig her på YouTube. Og hvor alt om alt den er, så håber jeg, at du er kommet godt ind i det nye år. Håber du er kommet godt ind i det med alle dine lemmer og fingre i behold. Håber selvfølgelig ikke, du er kommet til skade af nogen art. For det vil da være en trist begyndelse på det nye år. Jeg plejer som regel selv at sige, at man skal begynde sit nye år, så man gerne vil fortsætte det. Og det vil sige, at man skal så være sammen med dem, man godt kan lide, og være sammen med dem, man godt kan lide at tilbringe tid sammen med, dem man elsker og dem man har kær. Når alt det her så er sagt, så vil jeg gerne have lov at sige tusind tak for din opmærksomhed i dette år. Og tak fordi du har landet på min kanal op til flere gange. Godt nytår. Hold den flyvende. Så slukker jeg lige for lyset, så kan vi måske bedre se, hvad der sker derude.